25.000 kroner, 2.000 meter auto. Der gik starten til dagens anden løb. God start for indvendigt et Iron Design, udvendigt nummer 3 Ild Kontante. De søger faktisk mod inderbanen alle dem, man måske forventede skulle være med i spidskampen. Føring til nummer 1 Iron Design helt ganske let. 3 Ild Kontante søgte ned indvendigt. Det gjorde også 4 Joy med vinderbanen på afstand. Derefter 2 Ibrahim. Udvendigt 5 Issa Miyake Secret. Sidst er 6 Jason. Men det ser ud som om tempoet er ganske fornuftigt foran, og den er bare rigtig hurtig for start. Den her Kenny B. Hansen opdrættet eget trænet 1 Iron Design. For René K. Solkien har den i fin stil åbnet de første 500 meter. Der står altså prik 9,0 de første 5. Men det tror pokker, der ikke var nogen, der skulle hen og øve sig i spidskampen for start med på anden plads. 3 Ild Kontante. 3. er 4 Joy med anden spor arbejder den, der skal bruge sin kraft i der. Nummer 5 Isa Miyake Secret. Derefter indvendt de 2 Ibrahim afslutter gør 6 Jason. Sådan er stillingen her i et 6-hestet stort felt. Der er lidt langstrakt i og med, at tempoet er godt foran. De venter ikke på nogen, hverken et Diamond Design eller Grenicare foran. De er ved at komme lidt bedre med, men der er stadig rigtig, rigtig topfart på det løb her. Således de første 1.000 meter afviklet efter 10,9. Det er en hurtig bane, vi har i Charlottenlund i dag, og de kommer til at køre stærkt dagen igennem. Kan de virkelig gå det her med 10 fart de første 1.000 meter på et Iron Design, der udvendigt har 3 Ild Kontante? Indvendigt sidder 4 Joy med udvendigt 5 Isa Miyake Secret, så afslutter de stadigvæk 2 Ibrahim og 6 Jason. Det har været et seværdigt løb med bare 6 deltagere, men med fuld knald på hele vejen rundt. Et Iron Design fortsætter i føring udvendigt. 3 Ild Kontante, sådan med godt indvendigt. Nummer 4 Joy Me, der jo et par gange nu har siddet fast med kraft og sparet for dem. Brug dem i dag. 500 meter resterer. Nummer 1 Iron Design ser ud til, at jeg ikke har mere på tanken på nuværende tidspunkt. 3 Ild Kontante overtager med 5 Isa Miyake Secret ud for inderbanen og klar til en god afslutning. Også nummer 4 Joy Me. Længere tilbage forsøger de at hænge på til mindre præmier, både 2 Ibrahim og også længere tilbage nummer 6 Jason. Det er 3 Ild Kontante, 5 Isa Miyake Secret eller nummer 4 Joy Me. Ild Kontante fortsat foran. Sten Juhl kommer fremad med 5 Isa Miyake Secret. Så kommer nummer 4 Joy Me. En god afslutning langt ud i banen. Sikkert vedløb vi har gang i, hvor 4 Joy Me på de sidste meter suser frem til sejr. Så kom heldet. 4 Joy Me vinder foran 5 Isa Miyake Secret.